Food Contest, det er en konkurrence, hvor mejerister og mejerifagfolk de bedømmer hinandens produkter ved en faglig contest. Og selvom meget har ændret sig med tiden, så er der nogle værdier, som stadig lever i bedste velgående. Og det er fællesskabet, passionen og stoltheden og håndværket og mangfoldigheden af vores produkter. Jamen, at kunne mødes her ved International Food Contest, det betyder rigtig meget for mejerifolket, fordi at det er en del af den kultur. Vi er alle opdraget med den samme ånd omkring mejeriprodukter. Og her der mødes vi til netværk, til fællesskab, og mange gange, hvis man har været lidt ude af mejeribordet og kommer tilbage, så møder man dem, man tidligere har arbejdet sammen med, eller nye kollegaer. Så det er simpelthen det bedste sted at netværke.